Aalborg Universitet vender nu blikket mod det fjerne østen i håb om at skaffe nye studerende. I Kina skulle der være gode chancer. Her søger omkring 150.000 studerende hvert år til udlandet for at studere. Hvis du overvejer at søge ind på Aalborg Universitet, så læs her. Hvis du ikke kan forstå det, så er det heller ikke dig, de henvender sig til. På kommunikationskontoret kigger Hangzhou langt længere østpå, hvor der er et stort potentiale. 150.000 kinesiske studerende hvert år rejser til udlandet og får en videregående uddannelse. Og så synes jeg, at der skal være en del komme til Danmark og lære de danske kulturer og bidrage noget til danske virksomheder. Den kinesiske folder er kun første del af en større charmeoffensiv i Østen. Xin Zhou er kinesisk forsker ved Aalborg Universitet, og hun vil gerne være med til at reklamere for stedets særkende. Der er gruppearbejde og meget praktisk anlagt læring. We have a kind of new and also unique education mechanisms, and that makes Aalborg University famous to the whole world. I think this is good for our Chinese people to learn, so I think it's a good idea for Chinese students to come here. Videoen skal også være med til at indhente det tabte, for det har i det sidste par år været svært at lokke udenlandske studerende til. Altså fra 2006 så var det ikke længere gratis mere for studerende, som kommer fra ikke EU-lande og studerer i Danmark. Så skal de betale 100.000 for eksempel i ingeniøruddannelse. I think it's really a nice idea because we have this video and we can put on internet. As you know, the internet is very overwhelming in the whole world, so it's like everyone can access it. So I think it's a good advertisement for Aalborg University. Noget tyder på, at Danmark og dansk kultur har interesse i Kina. Okay. I hvert fald har Nick og Jay her haft over 80.000 besøgende på den kinesiske udgave af YouTube.